I denne video vil vi vise dig 5 øvelser, som aktiverer det gode, sunde åndedræt. Vi starter med, at du stiller dig i en god udgangsposition, som du kender fra de forrige øvelser. Let spredte ben, bløde knæ, vægten på forfoden og hælene i gulvet. Træk nu vejret ind og sig en lang S-lyd og bliv ved, så lang tid du har luft. Vi prøver en gang til. Bemærk den reflektoriske indånding. Tak skal du have. Du kan med fordel lave 8-10 gentagelser af denne her øvelse. Hvis du bliver svimmel, så hold en lille pause og tag så fat igen. Nu skal vi lave den samme øvelse igen, men denne gang siddende. Sæt dig godt til rette, lidt fremme på stolen på dine sædeknuder. Gør ligesom Pia. Tak skal du have. Nu skal vi til en ny vejrtrækningsøvelse. Denne gang med modstand. Træk vejret ind i 3 små hurtige stød. Og hold så vejret, mens du tæller til 5. Og pust ud i en lang KS-lyd. Prøv en gang til og bemærk denne gang, hvordan du gradvist udvider dig omkring bæltestedet. Tak. Prøv denne gang at tælle til 6 inden i dig selv. Bliv ved med at tælle til lige så mange, som du kan, inden du puster ud igen. I den sidste øvelse skal vi puste stearinlys ud. Når du leger, at du puster stearinlys ud, så mærker du med det samme aktiveringen i din mave og i din bugmuskulatur. Prøv at puste ud i 3 lette, korte stød, som om du puster 3 stearinlys ud i én udånding. Ja, og en gang til med 3 lys. Prøv nu, om du kan puste 4 lys ud på én udånding. Og prøv med 5 lys denne gang. Prøv, om du kan puste 6 lys ud nu. Fortsæt hjemme på samme måde og se, hvor mange lys du kan puste ud på én udånding.
Du kan med fordel træne din bugstøtte og din vejrtrækning ved hjælp af de her øvelser, gerne så ofte som muligt.